Hallo, og velkommen til Eines video. I dag skal vi kigge på disse server. Ja. Godt. Ja, velkommen. Jeg skal kigge på den her server. Og det er noget interessant. Det er ikke min. Det er faktisk en andens. Sjovt nok. Men lad os gå i gang. Her, der har vi spawn. More interessant. Der er ikke så meget, men det ser fint ud. Jeg kan lige tage den et kort blik ud fra. Det er sådan meget simpelt. Simpelt og lækkert. Hvis vi starter indfra. I spawner her. Det er meget simpelt. Spawn i vand. Og du har velkommen til Safecraft. Som også står heroppe. Hvis I kan se. Ja, det er lige der. Omkring midten, ikke? Vi har ejer. Som I kan se, så er det ikke mig, der er ejer. Der er 3 ejer. Og der er 2 admins, og jeg står her. De er der. Det er sådan, skal også dreje plugin administrator og noget der, ikke? Her har vi warps, hvor man kan gå til. Vi har noget bibliotek, vi har noget shop, noget crates, noget lækkert, nogle flere ting. Dem kommer vi også nærmere ind på lige om lidt. Så har vi regler. Det er sådan set meget enkelt. Så jeg kan stå her, så kan I pause, hvis det er I vil det. Ja. Herinde, der kommer til at være et smelterum herinde. Hvor man ligesom, de kender nok fra andre server af, hvor man kan gå ind her, og så kan man stå her, og så kan man tage sine ting, og så lave koge eller andet, hvis nu man har lyst til, og så gå ud igen. Det kommer også senere. Så hvis der er nogen, der har brug for noget at smelte, så kan man gå hen, når det er klar. Det er nok klar, hvis jeg kommer ind på det tidspunkt. Ja. Så har vi en lille del her. Vi har lavet en lille minigame for jer, der godt kan lide noget, der måske også er ikke helt kun faction stats, eller faction, men sådan der er så lidt blandet gods, så lidt PvP minigame-agtigt noget. Men princippet er sådan set, at det er faction. Men vi synes, det blev lidt kedeligt, så vi besluttede os for at ligesom at tilføje lidt ekstra. Så men her, man joiner her. Inventory saved. Det er sådan set bare spleef, man kan ikke spille den selv. Nej. Men det fungerer sådan meget enkelt, og man kan også spectate. Og så kan man bare klikke, hvis man gerne vil lige igen. Loser. Vinder. Taber. Vinder. Ja, her. Vi kan lige se nærmere lidt på det her. Der er noget. Det er sådan set meget simpelt. Man har en skovl, og så skal man sådan set bare mine det her. Så man kan få hinanden ned. Der er 1, 2 og 3 lag. Og når du så kommer ned her, i den her zone her, så taber du. I kender godt spleef og sådan noget der, så det er sådan set ret simpelt. Så ja. Så har vi vores PvP her. Vores PvP. Det der, det kan I få en tutorial på, hvis der gerne vil det, så skal I bare skrive det ned i beskrivelsen. Eller ned i kommentarerne. Undskyld, hvis det gerne vil have en tutorial på det. Så har vi PvP. Det er bare simpelt. Der er ikke så meget der. Det er stille og roligt. Ikke så stor bane, men I må selv finde frem til, hvor gemmesteder og så videre det er.
Der er nogle forskellige ting hernede, som I kan bruge. Så ja, der er jo egentlig ikke så meget at sige om det her. Det er fint. Så kan vi prøve at se her engang. Ja. Så har vi jo vores specialitet, som rigtig mange server de har. Og det er jo det, der hedder crates. Det er et svært plugin på en måde lidt. Det er på en måde lidt svært plugin, men det fungerer mega godt. For eksempel. Jeg giver mig lige nogle keys, og så er jeg straks tilbage igen. Så er jeg tilbage igen, og jeg har fået en guldkey, en diamond key og en Matthias key. Matthias key, den bliver lavet op til en kongekey, som I kan se her. Den er her, og den flytter vi nok, når jeg er inde i enden, fordi den graver vi ned i jorden, så det kun er hvad hedder det, at det kun er Matthias, der kan åbne dem her. Eller vi gør sådan, at man skal købe kitsene, og så kan man få permission til at gå ned her i den her. Så ja. Nu skal vi se her engang. Ja, lad os prøve. Vi kan starte med en guldkey. Den har vi her, guld crates. Det er meget simpelt. Du går bare hen foran og højreklikker på den. Så får du nogle tools. Det ser ud af ret meget. Du får en pickaxe på efficiency eBay, unbreaking 2 og fortune 3. Og en, ja, det er sådan set på dem næsten alle sammen. Undtagen i skoven. Så får nogle byggematerialer, får noget spiseligt, får noget diamant, noget ligger birketræ, og noget glas, og noget kul, og noget jern. Så det er utroligt simpelt. Så nu vil jeg lige se en gang her. Vi mangler egentlig nogle ender chests her i spawn. Det sætter jeg lige et par stykker af. Det er lidt vigtigt, at der er nogle ender chests. Sådan her. Så smider jeg lige keyen i her. Og skriver clear. Så kan vi prøve en Matthias key. Som bare så bliver lavet om til en kongekey, ikke? Og den har vi her. Det er sådan set meget simpelt. Det samme princip. Du går hen og klikker. Og så får du nogle tools. Der er selvfølgelig det ved den her, at det er lidt bedre. Det burde vi få dem lavet om, så det bliver nogle gode nogle. Der er nogle lidt forskellige ting i. Det er næsten det samme. Det er bare i diamant. Og du får nogle byggematerialer. Mere diamant selvfølgelig. Og du får noget armor med oveni, som du ikke gør derinde. Så ja. Det var Matthias key, og så har vi diamant keyen. Der er selvfølgelig masser, der er også andre keys, det er ikke det. Altså, der er masser af keys. Så der er rigeligt at tage. Diamantkeyen, lad os se hvad er den. Der er også diamantgear i. Det er ikke så kraftigt som det andet, men det er sådan i OK størrelse. Så der er byggematerialer, der er noget redstone og noget ender pearls, og så lidt af hvert, ikke? Så ja. Lad os se nu på de forskellige warps, vi har her. Vi kan starte med shoppen. Shoppen har vi her. Du kommer sådan set rundt her, og så lige ind igennem vores port. Og så kan du købe her på vores shop af. Hele vejen rundt. Vi er ikke helt færdige nu, men vi arbejder på at få den gjort færdig. Men de fleste etager er færdiggjort. Som I kan se hen her. Og hen her. Så det er lækkert. Og der er udgangsskilte her, fordi at, det er meget svært at nogle gange lige finde rundt i, hvad der er udgang og hvad der ikke er udgang. Ja. Så har vi vores bibliotek. Og her. Hvis ikke
selv vil lave jeres enchantment table, og alt det der fis der, så har vi faktisk noget herinde. Man går her, og så skal du huske at rydde dit inventory, inden du går ind, fordi at, ja, så mister du dem. Her lægger du dit enchantment table i, du gerne vil enchante helmet, chestplate, leggings og boots, så lægger du dem der i. Så vil de køre den her i siden af. Og så skal du have en key. Den her key, den gør sådan, at du kan få lov til at komme ind, fordi nu kan du ikke komme ind, fordi den er lukket. Så får du en key, så går du ind, og den bliver fjernet igen, fordi så kan du nemlig ikke snyde. Så putter du dem bare i her, så tager du din ting hernede i, og så kan du købe lapis her, og så kan du gå ind og enchante. Og så er der udgang her. Så det er ret simpelt. Ja. Det næste hop vi har, det er crates. Det er her. Nu kan jeg lige vise jer, hvor crates'ene går hen. Der er guld crate her, kul crate her, konge crate her, diamant crate her, jern crate herovre, og emerald crate her. Så der er sådan lidt at tage, ikke? Det er meget simpelt. Det ligger lige i nærheden. Enchantment, det ligger samme sted, det er her. De koster 2000 for at få en nøgle. Og der er selvfølgelig nogle vagter inde, som må holde øje med, at der ikke er nogen, der snyder med dem. Fordi du godt åbne døren, og så give den til en anden en, og så gå igennem dem. Så der kommer vagter på. Så har vi vores splief, som vi har gennemgået. Det er meget simpelt. Og så har vi vores jail. Det er C1, 2 og 3. Og der kommer nogle flere selvfølgelig også. Og her er vores til dem, der er forbrydere. Så det er meget simpelt. Så har vi faktisk et warp mere, som er warp frihed, hvor du kommer ud i vores wildness, hvor du ligesom kan bruge factions, hvor du kan lave en faction og så spille med dine venner og så videre, hvis jeg har brug for det. Og der er selvfølgelig speed for PvP også, men det handler selvfølgelig om, at det er en ren faction det her, men der er også noget, hvor du kan have PvP og så videre. Så og herude i siden, der kan I se stats. I kan se penge, hvor meget MCMMO levels du har. Jeg er ikke så god til det her. Men der er også nogle forskellige ting du kan der. Og du har death, og du har online, hvor mange online der er, og killstreak, altså hvor mange kills, hvor mange du har dræbt i streg. Og så har du kills, og du har, den sidste ved jeg ikke hvad er. Men det er ikke så vigtigt. Så, men jeg håber, at I har lyst til at join. Vi håber i hvert fald, at I gerne vil join. Og vi glæder os til at se jer herinde på en ny server her. Det er ikke min. Og den er, jeg synes det er en god server. Det er en fed server. Og vi mangler inspiration for jer players. Så jeg håber virkelig, at I vil nyde at komme ind og tjekke vores fine server ud her. Så peace, og jeg håber I kommer.